Nå, godmorgen. Søndag den 8. december. Vi er på vej på fisketur, og det regner. Og det har blæst hele natten, og det blæser stadigvæk. Kommer til at blæse mere. Det er kobberet til vores grill. Det henter jeg lige her. Vi må se, om der ikke er nogen gedder eller arbor at komme efter. Vi ses. Nå, det blev ikke til fisk. Det blev til en Hyundai, der sad fast i mudder. Dernede. Og nu kommer der noget autohjælp, som forhåbentlig ikke sidder fast også. Følg med her på kanalen og grin. Nå, Bjarke, hvordan går fisketuren så? Nu holder du dælen hjem, bare k***. Nå, den her, den kan hjælpe os. Hej, Kenneth. Hej. Hvad laver vi? Lad mig forfra. Goddag, Kenneth. Nå. Hvad laver vi? Vi er ude og køre over mark. Nå, går det godt? Nej. Nå, hvem kan hjælpe os? Det kan SOS. Hold kæft. Det er den største gule bil, jeg har set i dag. Som kan trække den her. Vi er meget professionelle på mange måder. Hold kæft, det er ikke godt det der. Så fik vi fat i en Iveco Magirus 4x4 fritrækker. Og det er Kenneth! Det her, det bliver pissegodt. Kæft, mand. Det var rigtig godt, vi kom fri, fordi nu er vi kommet ned til til søen. Og solen skinner, og det er skide godt. Og det er skide flot. Og det sæt her, det får lov at tage en gedde ind længe. Hvis ikke jeg tager helt fejl. Vi ses om lidt. Hej, Kenneth! Nå, så er jeg tilbage ved bilen. Små udfordringer. Prøv lige at se med her. Jeg var lige blevet rigtig dus med kast på mit nye Pro Max, og havde lige fået sat en line through på. Det der så sker, det er, at den begynder at rasle lidt, da jeg kaster. Og det er simpelthen fordi den keramiske indsats fra topåret valgte lige at slippe. Så det var jo super godt. Altid noget, jeg har en ekstra stang med. Så er vi over i en Okuma Epixer. En 3-18 grams, en 7-fod stang. Med mit dejlige Daiwa Pro Rex-hjul her. Den lille farve bliver alle træt af at kigge på. Ikke forløb i hvert fald. Lad os prøve at se, om det her det virker. Det er okay det her. Selvom det regner og blæser helt vildt. I det mindste er det 8 eller 9 grader varmt, så vi får ikke direkte på frysninger. Selvom min vaders er så utætte, så skal det nok gå. Nu går vi ned og ser, om Kenneth kan fange noget, eller om jeg kan.